Ejrup Sørensen, 2 assist og et mål i dag. Det var meget godt. Det var vigtigt, og det var en vigtig kamp. Så det var perfekt. Det var perfekt tidspunkt, det skete. Så det var et dejligt mål. Så der på krogen, så fantastisk følelse. Kan du fortælle lidt om målet? Hvad sker der? Du får den, og hvad så? Jeg får den ud ved højre side. Så jeg trækker 2 mand mod mig, hvor jeg ligesom trækker tiden ud. Og så trækker jeg indad, så skyder jeg bare på mål. Og så går den helt op i krogen. Du har rykket ned på fløjen i dag. Hvordan var det? Det er min rigtige plads. Jeg spillede som yngling. Og da jeg kom ned, så vidste jeg, jeg spillede der mange gange. Så jeg vidste, hvad jeg skulle gøre, ikke? Så skulle jeg bare bruge min hurtighed, og det gjorde jeg også. Det er også derfor, at vi scorede det første mål. Da han blev stukket i dybden, så løb jeg bare frem og lagde den stille roligt over. Så der var en dejlig følelse at spille på kanten. Du spiller en god kamp i dag. Hvad gør du rigtigt? Jeg holder bare fart, fordi jeg er ikke særlig kropstærk. Så hvis jeg går ned i fart, så kommer den ind på kroppen af mig. Så jeg snakker med min træner, jeg siger bare, at jeg skal holde fart, så kan de ikke rigtig følge med. Så jeg synes, det var det, der virkede meget.